Og sat en gammel flex over her. Hold da kæft. Øj. Øj. Ja, nu. Øj. Ej, ej, ej. Det ser lidt tynd ud. Den ser sgu lidt tynd ud. Kæft, alt mit lin, det ligger rundt omkring her. Nedfaldsfisk. Og en lille bitte børstormflue sidder lige der i mundvigen. Den ser lidt tynd ud, men vi skal lige have målt den her der. Det er jo Sea Trout Open, så... Ej, den er sgu tynd, den der. Det er sådan en fin størrelse. Og... Ej, den tror jeg sgu, den holder ikke, den der. Den er nærmest 55 eller sådan noget. Så... Ej, den holder ikke, den der. Ja, ja, men så er der gang i Sea Trout. Bum, bum.